Alle veje er spærrede. Hallo! Ja. Når alle verdens blomster er gået ud, vil du længes efter farver igen, ligesom du længes efter hjemlige nu. Og du ser, at folk må glemme stejle pladser, hvor vi kan. Du ser, at frøene fra træerne må vokse under fliserne og asfalten. Vil du længes efter farver igen, ligesom du længes efter hjemlige nu. Hvor skal vi sætte ham af henne, Malene? Skal vi ikke bare tage ham med hjem? Nej. Vi kan bare køre ham